Her har vi så et eksempel på en klassisk fri frisure, som kan være et alternativ til både bombase og bølger, som skal i de fleste tilfælde anvendes til svindeprøverne. Her kan vi se det færdige resultat, og det der kendetegner frisuren her, det er, at der er en opbygning på de flade steder på hovedet, ligesom der i bombasen skal være bygget op på de 4 steder. Her har vi så en detalje, der kører over til den ene side i nakken. Og i det øjeblik, vi starter med at fyndtørre, så går vi i stedet for at starte i midten, så starter vi over bag venstre øre, hvor frisuren skal gå over til, og starter med at bygge håret op i en bane derhen. Bare en enkelt lille bane, så har man noget at tørre over til. Og så skal vi igen være opmærksom på, at der skal løftes ind i bunden og passe på, at vi ikke tørrer for meget i spidserne, da spidserne meget nemt bliver flyvske, og det bliver elektrisk, så det er ikke til at have med at gøre. Frisuren bygges som mange andre frisurer op fra bunden af. Læg mærke til ikke dreje børsten for meget, således at spidserne får for meget varme. Når så den er færdig, så laver vi diagonale inddelinger og arbejder i små passerer over mod det færdigtørrede punkt. Og arbejder en lille smule i opbygningen opad, det vil sige i det her tilfælde med urets retning. Og sørg for at få gjort frisuren helt færdig nederst i nakken også. Men vigtigt hele tiden at arbejde i bunden af håret, og så forme sin linje med en svag bølgebevægelse, så der bliver lidt sving i håret, og det skal gøres allerede fra starten af. Her arbejdes så videre over til siderne, og så gemmer man så toppen til sidst. Der skal nemlig ikke tørres så forfærdeligt meget deroppe. Og igen en lille smule opad, altså med urets retning, når vi taler om den højre side på selve øvelseshovedet. Og allerede nu lægger man frisurestilarten ind. Som vi kan se, så bruger børsten til at lave en lille smule bølgebevægelse, og tager så kammen og trækker modsat helt ned ved håransatsen, således man får en frisure, der går en lille smule ud over hårgrænsen. Der kan man altså skjule eventuelle tynde hårgrænser eller vivler eller den slags ting. Et godt lille tricks. Og så har vi så en bølgebevægelse, en stor bølgebevægelse lavet med en stor børste. Og her skal man passe på ikke at få det for fladt i siderne, og går så over i den anden side, og så bliver det så mod uders retning, når vi arbejder i venstre side af hovedet. Der arbejdes i små passerer, og stadigvæk husk ind i bunden. Det er der frisuren skabes. Og ligeledes her skal der så laves en svag bølgebevægelse, som så går mod udets retning. Og der bliver så et samlingspunkt inde på midten, som vi tager fat på lidt senere. Så har vi fat i stålkammen, og så laver jeg det her lille sving, som skal forene de to sider. For ikke det skal blive for fladt, skal vi have det løftet godt ud. Der skal vi nok have fat i en stor børste. Helst en åben børste. På den måde kommer der lidt mere luft ind igennem.
og giver noget mere fylde. Og så gælder det ellers om at få placeret håret op på midten af hovedet, så det ikke fylder for meget. Her i den her side skal vi også lige have en bølge, der går lidt modsat, trukket en lille smule ud over hårgrænsen. Det giver et godt sving. Prøv lidt mere til børsten bliver taget fat, så man får fat faktisk i bundhåret uden at løfte eller uden at dreje børsten. Trækker man en lille bitte smule fremad, det holder håret ganske godt på plads, så der ikke er nogen æselører her, nær sagt, nogle fiskekrog i håret, når man er færdig med at føntørre det. Det er meget vigtigt, at man får placeret håret i en helt rigtig retning, inden man begynder at komme lak og den slags ting ind. Så er det meget nemmere at færdiggøre det i sin frisering. Og så med en stor bred kam prøver vi lige at forsere det igennem og finder de linjer, man har tænkt sig, at frisyren skal fremkomme med. Tjekker lige op, om der er nogle steder, der falder lidt sammen, for så skal det altså løftes igen med føntørren. Det kan ikke nytte noget, man tror, man kan lave det med lakken. Når man friserer, skal man sørge for at ikke komme det samme sted for mange gange, så går det ud over striverne, eller den ringfrisering, der bliver ved kammens træk. En lille smule lak på, og så lige frisere det igennem. Først den ene vej, og så den anden vej. Det kan man ikke trykke det for hårdt ind på hjørnerne, da man har brugt masser af tid på at løfte det. Så der skal man være lidt varsom op på hjørnepartierne. Man sørger for, at der er godt med føling med, eller gefyl med, når man friserer og holder igennem med den modsatte hånd, så håret ikke springer ud af facon undervejs. En lille smule lak på, lidt ad gangen, og så arbejder lidt med en spidsgenstand, f.eks. spidsen af en fønkom, det kan også være en hårnål eller andre ting, sådan lige for at få samling på de steder, hvor håret skal mødes. Når man så ellers er tilfreds med friseringen, så kommer en lille smule lak på. Og igen op på midten af hovedet skal der være en samling, når frisyrestilarten kommer fra den ene og fra den anden side, så mødes det op på midten. Det skal friseres godt i bunden med i spidsen af en kam,
Så er der været steder, hvor man lige skal have løftet lidt. Det er fordelen ved den her frisure. Og man kan løfte og trykke lidt. I modsat fald til bombasen, det dur ikke. Så bliver den glat friserede linje ødelagt. Men her kan vi godt gå ind og løfte lidt ud. Og så har vi her den færdige frisure, hvor vi har en ganske let firkantet facon. Der er nogle bevægelser, der er nogle bølgebevægelser, der er nogle samlinger, der er nogle sjove ting at kigge på. Det er bare et alternativ. Der findes mange andre gode idéer, men det er bare her et bud fra min side. God fornøjelse med det. Her har vi så et eksempel på en klassisk fri frisure, som kan være et alternativ til både bombase og bølger, som skal i de fleste tilfælde anvendes til svindeprøverne. Her kan vi se det færdige resultat, og det der kendetegner frisuren her, det er, at der er en opbygning på de flade steder på hovedet, ligesom der i bombasen skal være bygget op på de 4 steder. Her er vi så en detalje, der kører over til den ene side i nakken. Og i det øjeblik, vi starter med at fyndtør, så går vi i stedet for at starte i midten, så starter vi over bag venstre øre, hvor frisuren skal gå over til, og starter med at bygge håret op i en bane derhen. Bare en enkelt lille bane, så har man noget at tørre over til. Og så skal vi igen være opmærksom på, at der skal løftes ind i bunden og passe på, at vi tørrer for meget i spidserne. Da spidserne meget nemt bliver flyvske, og det bliver elektrisk, så det er ikke til at have med at gøre. Frisuren bygges som mange andre frisurer op fra bunden af. Læg mærke til ikke dreje børsten for meget, således at spidserne får for meget varme. Når så den er færdig, så laver vi diagonale inddelinger og arbejder i små passerer over mod det færdigtørrede punkt. Og arbejder en lille smule i opbygningen opad, det vil sige i det her tilfælde med urets retning. Og sørg for at få gjort frisuren helt færdig nederst i nakken også. Men vigtigt hele tiden at arbejde i bunden af håret, og så forme sin linje med en svag bølgebevægelse, så der bliver lidt sving i håret, og det skal gøres allerede fra starten af. Her arbejdes så videre over til siderne, og så gemmer man så toppen til sidst. Der skal nemlig ikke tørres så forfærdeligt meget deroppe. Og igen en lille smule opad, altså med urets retning, når vi taler om den højre side på selve øvelseshovedet. Og allerede nu lægger man frisyrestilarten ind. Som vi kan se, så bruger børsten til at lave en lille smule bølgebevægelse. Og tager så kammen og trækker modsat helt ned ved håransatsen. Således man får en frisyr, der går en lille smule ud over hårgrænsen. Der kan man altså skjule eventuelle tynde hårgrænser eller vivler eller den slags ting. Et godt lille tricks. Og så har vi så en bølgebevægelse, en stor bølgebevægelse lavet med en stor børste. Og her skal vi passe på ikke at få det for fladt i siderne. Og går så over i den anden side, og så bliver det så mod uders retning, når vi arbejder i venstre side af hovedet. Der arbejdes i små passerer, og stadigvæk husk ind i bunden. Det er der frisyren skabes.
Ligeledes her skal der så laves en svag bølgebevægelse, som så går mod udtrætning. Og der bliver så et samlingspunkt inde på midten, som vi tager fat på lidt senere. Så tager vi fat i stålkammen, og så laver det her lille sving, som skal forene de to sider. For ikke det skal blive for fladt, skal vi løfte godt ud. Der skal vi nok have fat i en stor børste. Helst en åben børste. På den måde kommer der lidt mere luft ind igennem og giver noget mere fylde. Og så gælder det ellers om at få placeret håret op på midten af hovedet, så det ikke fylder for meget. Her i den her side skal vi også lige have en bølge, der går lidt modsat, trukket en lille smule ud over hårgrænsen. Det giver et godt sving. Nu lidt mere til børsten bliver taget fat, så man får fat faktisk i bundhåret uden at løfte eller uden at dreje børsten. Trækker man en lille bitte smule fremad. Det holder håret ganske godt på plads, så der ikke er nogen æselører, her nær sagt, nogle fiskekrog i håret, når man er færdig med at føntørre det. Det er meget vigtigt, at man får placeret håret i en helt rigtig retning, inden man begynder at komme lak og den slags ting ind. Så er det meget nemmere at færdiggøre det i sin frisering. Og så med en stor bred kam prøver vi lige at frisere det igennem og finder de linjer, man har tænkt sig, at frisyren skal fremkomme med. Tjekker lige op, om der er nogle steder, der falder lidt sammen, for så skal det altså løftes igen med føntørren. Det kan ikke nytte noget, man tror, man kan lave det med lakken. Når man friserer, skal man sørge for at ikke komme det samme sted for mange gange, så går det ud over striverne, eller den ringfrisering, der bliver ved kammens træk. En lille smule lak på, og så lige frisere det igennem. Først den ene vej, og så den anden vej. Det kan man ikke trykke det for hårdt ind på hjørnerne, da man har brugt masser af tid på at løfte det. Så der skal man være lidt varsom op på hjørnepartierne. Og sørg for, at der er godt med føling med,
gefyl med, når man friserer, holde igennem med den modsatte hånd, så håret ikke springer ud af facon undervejs. En lille smule lak på, lidt ad gangen, og så arbejder lidt med en spidsgenstand, f.eks. spidsen af en fønkom, det kan også være en hårnål eller andre ting, sådan lige for at få samling på de steder, hvor håret skal mødes. Når man så ellers er tilfreds med friseringen, så kommer en lille smule lak på. Og igen op på midten af hovedet skal der være en samling, når frisyrestilarten kommer fra den ene og fra den anden side, så mødes det op på midten. Det skal friseres godt i bunden med et spidsen af en kam. Så er der været steder, hvor man lige skal have løftet lidt. Det er fordelen ved den her frisyre, og man kan løfte og trykke lidt. I modsat fald til bombasen, det dur ikke, så bliver den glat friserede linje ødelagt. Men her kan vi godt gå ind og løfte lidt ud. Og så har vi her den færdige frisyre, hvor vi har en ganske let firkantet facon. Der er nogle bevægelser, der er nogle bølgebevægelser, der er nogle samlinger, der er nogle sjove ting at kigge på. Det er bare et alternativ. Der findes mange andre gode idéer, men det er bare her et bud fra min side. God fornøjelse med det.